Hej Anders. Hej. Du er den heldige i dag. Yes. Her har vi den første vandfisk 560 i Danmark. Og da du har gået med NOX i lang tid, og også har gået med Proen i lang tid, kender lidt til eliten, så får du lov til som den første at gå med den maskine. Det vil sige, det er også måske den første test i Danmark. Så god fornøjelse med det, og så glæder vi os til at høre, hvad oplevelse du har haft med den, ja, når vi er færdige her om 3 timer. Yes. Jamen det bliver spændende. Og så har Anders fundet noget med 360. Det er spændende. Et eller andet, der skal læses ind i hvert fald. Tænker du i forhold til flydel, Ja. eller? I forhold til flydelen. Ja, og det er jo det, der er vores hovedmål i dag. Det er den her Messerschmitt 109, som vi er ved at lave et oversigtsbillede af, hvad der ligger tilbage fra det styrt. Godt fundet, Anders. Tak. Tillykke med det. Tak. Nå, Anders, mens vi lige venter på frokosten, så har du gået 3 timer nu med 560'eren. Hvad er din oplevelse af det? Det er en fed maskine. Det er det bestemt. Den er let at gå med. Man skal lige vende sig til håndtaget deroppe, at det står lidt på en anden måde, end den man er vant til at gå med. Men den ligger rigtig godt i hånden. Den er brugervenlig. Den søger godt. Det er begrænset, hvor mange ekstra grav vi har haft ved at bruge den. Så klar anbefaling herfra. Så du har også en oplevelse af, at jeg har i hvert fald kun gravet op og 1 gang på hver fund. Men jeg tror, det er køjlen. Ja, du har en 12'er køjle på, jeg har en 10'er køjle på. Ja. Men alligevel er lettere, end du er vant til. Det er det. Ja. Og da jeg først fik den sporet ind på selve køjlen, jamen så begyndte jeg også at kunne grave op første gang, hver gang. Og vi skal lige skylde lige at sige, at du er vant til at gå med XTR Pro, som også er en rigtig god detektor. Det er den. Godt. Tak for det, Anders. Jamen velkommen. Værsgo og tag noget at spise. Ja tak. Ja tak. For når man er ude og laver test og sådan noget, så skal man også lige have en ordentlig frokost. Så her er engang kartoffelsellerisuppe med medisterkødpølser. Bon appetit.